Nu står vi på kvindernes internationale kampdag, og på den ene side, så skal vi fejre, at der er rigtig mange kvinder, der er i IT-branchen. Vi har en kæmpe debat om mere diversitet, men vi står også et sted, hvor der er rigtig langt igen, og hvor der skal gøres rigtig meget. Selvom jeg har været i branchen i snart 30 år og har brugt rigtig meget tid på at lave initiativer, der skulle få flere kvinder ind i tech, så må jeg sande, at siden begyndelsen af nullerne, så er patienten gået i koma, for der er ikke sket noget som helst i forhold til, hvor mange kvinder, der er kommet ind i IT-branchen. Så noget tyder på, at uanset hvor velmenende vi er, uanset hvad vi gør initiativer, så er vi nødt til at gøre noget anderledes, for det forandrer sig ikke. De initiativer, der allerede er søsat, er jo selvfølgelig med til at sikre, at man som menneske, uanset om det er køn eller det er andre diversitetsfaktorer, føler sig hjemme i IT-branchen. Men vi er nødt til også at gøre noget for at få flere ind i branchen på et tidligere stadie. Her er teknologiforståelse i folkeskolen afgørende, for hvis vi skal ikke kun få piger ind, men også andre mennesker, der har andre interesser end dem, vi normalt ser i branchen, til at interessere sig for teknologi, så er vi også nødt til at udfolde de mange, mange muligheder, der er med teknologi som kreativt værktøj. Så det er én mulighed, vi har. Det andet, det er at lave strategier og konkrete målsætninger i virksomhederne for, hvad vil vi med diversitet og inklusion, og hvornår er vi en succes. Til alle jer, der er ude og lytte til konferencer, podcasts og alt andet på denne vigtige dag, vil jeg sige tak. Og det gælder måske især jer, som ikke har nogen grund til at være her, men jer, der i virkeligheden måske kan være de mest afgørende rollemodeller, fordi I synes, det er vigtigt, og ikke fordi I er påvirket af det.